Hej, jeg hedder René Esra. Jeg er producer ude på Nordisk Film. Jeg har haft fornøjelsen at arbejde sammen med Jamel på vores seneste spillefilm, som hedder Nordvest, hvor Jamel han var ansvarlig for at dokumentere processen bagom filmen. Og efter et godt samarbejde omkring det, havde vi også fornøjelsen at få Jamel til at lave nogle behind the scenes featurettes, vi brugte som en del af kampagnen. Og fordi det gik så godt, og vi havde et rigtig godt samarbejde med ham, endte det med, at Jamel blandt andet lagde grundlaget for den teaser-trailer, som banede vejen for, at filmen kunne komme i markedet. Jeg kan sige om Jamel, at det har været et fornøjeligt samarbejde. Det store upside ved vores samarbejde var, at Jamel forstod at tage imod et brief, og sidenhen lægge sine kvaliteter oveni, så man fik et feedback, man rent faktisk kunne bygge videre på. Så Jamel har min store anbefaling, som jeg vil lade gå videre her. Hej, jeg hedder Jamel. Ja, jeg er den Jamel. Jamel for Kysser med Jamel. Jeg er ikke bare ham for sangen. Jeg er også ham, der lavede musikvideoen og alle de andre musikvideoer fra Chef Records. Jeg var med til at starte Chef Records for nogle år siden. Vi var unge og dumme, men fulde af liv, og vi gjorde det. Vi skabte os et navn, tog røven på hele den etablerede musikbranche. Vi blev højere af YouTube og Facebook, som var vores eneste markedsføringskanaler, og vi brød alle spillets regler. Men jeg blev træt af hypen og alt det, der fulgte med den. Berømmelsen havde sin pris. Det var tomt, det var kedeligt, og det var trivielt. Og fanpigerne lignede alle sammen hinanden. Unge og dumme, ligesom os. Jeg er født i året 1991. Det år, hvor Kirgisistan erklærede sig uafhængig af Sovjetunionen. Min største helt, Gandhi, blev dræbt. Og hvor menneskets fjende nummer 1, Amalie, blev født. Jeg boede her på Ringbro Plads. Her er mit værelse. Her er mit første job som grønhandler. Og her blev min kat kørt over. Jeg er et produkt af en pakistansk far, en dansk mor, og så har jeg også 2 søskende. Min far startede sin karriere som bokser. Han var Danmarks amatørmester. Af en eller anden mærkelig grund søgte han noget mere, så han blev bankrøver. Han røvede 13 banker. Det største udbytte blev på 1,3 millioner kroner, og efterfølgende blev han smidt i fængsel i 5 år. Min mor besøgte ham 1 gang om ugen, og på en af hendes ugelige besøg lavede de mig. Jamel, søn af en pakistansk bankrøver og en ærkedansk husmor. Senere var han med i Robinson-ekspeditionen. I dag er han healer og fuld af kærlighed og bryder ikke længere loven. Min mor er den klassiske, evigt tilgivende og altomfavnende supermor, der holder sammen på familien. Hun elsker sin hund Nemo. Han blev skambidt af en schæfer og har været overvægtig lige siden. Her er min elskede lillebror Adam. Han er 12 år og dyrker zombiefilm og Lady Gaga. Han elsker at klæde sig ud som vampyr, når det er, jeg kommer på besøg hos mine forældre. Min søster Jasmin er den kloge. Jeg kunne ikke finde et billede af hende, hvor hun smiler, da hun har en evne til at se deprimeret ud på alle billeder. Jasmin er den af os, som ikke finder sig i noget. Nogle gange kunne jeg godt tænke mig at have den egenskab, der gør, at hun kan sige fra med det samme, når tingene bliver for meget. Mit liv handler om at være kreativ. Derfor smelter min fritid og mit arbejdsliv sammen. Jeg finder inspiration i min fritid, og mit arbejde er min hobby. Derfor kan jeg ikke skelne mellem de 2 ting. Her er min bedste ven Jakob. Hej, og velkommen til Jamels liv. Mødte Jamel første gang på Cooper, som er forskellige linjer, hvor der er multimedie-linje. Og der var ikke så meget modstand fra Jamel der. I hvert fald ikke lige til at starte med. Men lærerne var der modstand mod, fordi Jamel han kunne ikke få nok. Der var ikke det, han ikke kunne klippe og sidde og redigere og dit og dat. Så tag ham, han er i siden. Jeg er idémager, handlekraftig og skidegod med i kamera. Når jeg får en idé, går jeg i gang med det samme, ellers dør ilden ud. Jeg smider altid, når idéen er varm, også selvom klokken er 2 om natten. Idéer sover nemlig aldrig. Det var også sådan, jeg lavede med Dinas musikvideo. Jeg kendte hende ikke. Jeg tog bare chancen og skrev til hende på Twitter. Samme dag skrev hun tilbage, og en time senere sad jeg med Dinas bil og instruerede hendes musikvideo. Jeg har også en blog, hvor jeg får frit løb for de tanker, jeg løber rundt med i min hverdag. En af mine mest omtalte indlæg handlede om, da jeg besøgte Danmarks første homodokuteater i en kirke på Nørrebro. Der var også en anden gang, hvor jeg sammen med en ven lavede en reklame for 7-Eleven. Niklas spillede, vi satte skjulte kamera op i biksen og lavede et surprise event for kunderne. Jeg laver reklamer, musikvideoer, film og billeder og er fast fotograf på Vice.
Goddag, chef. Når jeg ikke er kreativ, hjælper jeg min døve kæreste med at lære at høre. Det er kirkeklokken. Nej, det er en hund. Det er nu. Hun har nemlig lige fået cochlear implant, der har givet en hørelsen tilbage. Når der ikke er så mange projekter, spiller jeg PlayStation, dyrker musik og film og andre mærkelige ting. Jeg prøver også at træne min hund Buddha. Han kan spille død, rode op, åbne skraldespanden, give pote. Alt det, undset for at komme, når det er, jeg kalder. Jeg kunne godt tænke mig at indgå i nogle rammer og møde nogle inspirerende mennesker at spare med. Det er derfor, jeg har valgt at søge ind på We Love People. Fordi det er, I laver nogle fede kampagner, der er nytænkende. Fordi I hejser solarier op i luften. Og fordi I rummer folk som mig. Men så fik I lært lidt om mig. Og jeg håber også, at jeg kan få lov til at lære lidt om jer. Og hvis ikke jeg får lov til at lære noget om jer, jamen, så vil jeg fortsætte med det, jeg gør. Og blive bedre og bedre og bedre, indtil det er, I tager mig. Jeg glæder mig til at præsentere det næste produkt, der kommer lige om lidt. Det er en ny app, jeg er i gang med at lave, og jeg håber, I kommer til at kunne lide den, og jeg håber på, at det kommer til at give mig en elevplads på jeres skole. Så der er ikke så meget mere at sige end We Love Talent! Og fordi jeg er overbevist om, at det er, at jeres skole er stedet, hvor jeg kan lære det, jeg har brug for.